Okay. Og den skal være linær. Hvad er det så, man leder efter? Ja, nu skal vi se. Hvis vi nu laver et lille eksempel her, så kunne vi for eksempel sige, at V det var R2, og så kunne vi prøve at tegne det. Så hvis nu det her det er den ene version af R2, så kunne vi herover tegne billedversionen, det er det samme rum. Og hvad sker der så? Jeg har pædagogisk farvet kridt her, det vil jeg straks bruge. Så hvis jeg nu tager for eksempel den her vektor, der ligger her. Den her vektor V. Sådan der. Og så sender jeg den afsted ved hjælp af vores lineære afbildning. Bummelum. F. Så lander den jo et eller andet sted herovre, og jeg ved ikke, hvad der sker med den. Men det kunne jo være, at den lå her. Så det her, det var F af V. Og så kunne jeg sende nogle flere afsted. Jeg kunne sende den her vektor, den kunne så hedde W. Den kunne jeg sende afsted. Og det kunne være, at billedet af W lå her. Så det her, det kunne være F af W. Og så videre. Jeg kunne i det hele taget tage sådan en stribe af vektorer, der lå her, dreje dem rundt, og så sende dem afsted med F, og så se, hvor de landede. På den måde vil jeg få en eller anden fornemmelse for, hvad den her lineære afbildning gjorde ved vektorerne. Hvis nu, at man lige præcis dumper ind i en eller anden vektor, lad os nu sige, at denne her vektor, den hedder vektor U, så putter jeg den ind i F, og ud kommer der herover en vektor, som hedder F af U, som lige præcis strider i samme retning, men tilsyneladende ser ud som om, at den bare, den her vektor, ved at blive afbildet herover, ser ud som om, den egentlig bare er blevet ganget med for eksempel 2. Sådan som jeg har tegnet. Det passer ikke meget godt med, at den der kan ligge 2 gange der. Så må der jo gælde, hvis jeg skriver det her op, så må der jo gælde, at F af U simpelthen bare er lige med, det bliver simpelthen så pædagogisk, fordi nu kan vi bare gøre sådan her. Sådan at, hvis jeg lige præcis valgte en vektor, der lå her, så ville der ikke ske ret meget med den, fordi den ville bare blive ganget med 2. Den ville blive smuttet derop. Hvorimod denne her, prøv at se her, denne her, den er jo blevet drejet herned og ganget med et eller andet, og den der, den er blevet drejet herned og ganget med et eller andet, det er fint nok, men de ligger i hvert fald ikke i samme retning. Hvorimod denne her, den bevarer sin retning, og den er bare blevet ganget med et tal. Det er en meget simpel operation. En vektor, der gør det her, det kalder man en egenvektor for F. Og det tal, man ganger med der, det hedder den tilhørende egenværdi. Så det er sådan noget, vi leder efter. Når man har en lineær afbildning, kan man så finde nogle bestemte vektorer, som bliver afbildet på denne her meget simple måde. Det er det, der hedder egenværdiproblemet. Så lad os prøve at gribe det systematisk an og se, hvad der skal til for at finde dem, og hvad det egentlig er. Så lad os lige få skrevet en definition op. Så definition. Okay. Så vi har altså vores F, som går fra et vektorrum ind i et vektorrum. Og den skal være lineær. En vektor, og det skal ikke være nulvektoren.
Fordi nulvektoren, den har jo den sjove egenskab, at hver gang jeg tager nulvektoren, så ryger den jo over i nulvektoren. Så f af nulvektoren vil altid være nulvektoren. Og det er jo rigtigt nok, at nulvektoren er lige med et tal gang nulvektoren. Og det er uinteressant. Så det skal være en rigtig vektor, en ikke nulvektor. Så en egentlig vektor, og nu ligger den i V, så vi kan lige så godt kalde den V. V i V, som opfylder at når jeg sender den igennem den lineære afbildning, så får jeg bare lambda gang V, hvor lambda, og så må vi afgøre med os selv, om vi regner med reelle eller komplekse tal. Så i første omgang vil jeg bare skrive L her. Så en egentlig vektor, det vil sige en vektor, der ikke er nulvektoren, som opfylder, at når den bliver sendt igennem den lineære afbildning, så sker der bare det her. Det kaldes en egenvektor. For f. Så det er navnet, en egenvektor. Det kommer af tysk eigenvektor. Og lambda. Lambda kaldes den tilhørende egenværdi. Hørende egenværdi. Så når man snakker om egenvektorer og egenværdier, så er det altså altid noget, der kommer i par. Altså når man har en egenvektor, har man også en egenværdi. Hvis man har en egenværdi, har man også en egenvektor. Okay. Der er så nogle forskellige små ting. Se, hvis I kigger heroppe, så vil det jo være sådan, fordi f er lineær, at enhver vektor, der ligger i denne her retning, vil faktisk også være en egen vektor. Fordi hvis jeg nu gangede den der med 2, eller 27, og sendte den afsted, så vil 27 bare komme til at stå her. Så hvis jeg har en egen vektor, så har jeg uendelig mange, fordi jeg har nemlig alle dem, der ligger på den linje gennem begyndelsespunktet, som egenvektoren er retningsvektor for. Det er faktisk et underrum, i det her tilfælde af R2. Og det gælder fuldstændig generelt. Så mængden af egenvektorer hørende til egenværdien lambda, fordi det kunne godt være der var mange her. Det kunne også, altså det ved vi ikke noget om. Vi ved bare, at hvis en vektor fristiller det der, så er det en egenvektor. Vi ved ikke hvor mange der er, men jeg siger bare, at mængden af dem, hvis vi tager dem alle sammen, der hører til en given egenværdi, så er det faktisk et underrum. Er et underrum af vores vektorrum. Vi kalder det E lambda, og det hedder egenvektorrummet, eller kort egenrummet. Egenrummet hørende til egenværdien.
Jeg påstår, at det er et underrum. Det skal man jo ikke tro på. Så lad os se, om vi kan faktisk kan bevise det. Så hvordan viser man, at noget er et underrum af noget andet? Nå jo, det handler jo om man kan tage lineære kombinationer af de vektorer, der er, og blive liggende i rummet. Det er den egenskab, som man på matematisk kalder stabilitet. Så lad os nu sige, at vi har et par egenvektorer. Så hvis vi nu... må ikke vi bare skal gå herop og fortsætte. Det her, det var tavle 2 i øvrigt. Og det her, det var tavle 1. Så hvis vi nu tager beviset herop. Så hvordan viser man, at sådan et egenrum der er faktisk er et underrum? Det gør man ved at sige, okay, jeg tager to vektorer, V1 og V2, tilhører egenrummet, hører den til egenværdien lambda. Okay, hvad betyder det? Det betyder, at hvis jeg tager f af v1, så får jeg lambda gange v1, og hvis jeg tager f af v2, så får jeg også lambda gange v2. Så det er det, jeg fortæller her. Det kan vi lige sætte i parentes, for det var bare en oplysning. Okay, hvad vil jeg vise? Nu vil jeg vise, at hvis jeg tager en lineær kombination af de der v'er, det vil sige alfa gange v1 plus beta gange v2, så vil jeg gerne vise, at den her lineær kombination også ligger i den mængde, jeg har fat i. Hvis jeg kan gøre det, ligegyldigt hvilke alfa og beta jeg vælger, så er det et underrum. Det er det, jeg siger, at det er de to betingelser, der er, som man kan stå sammen i en betingelse. Det er stabilitetsbetingelsen her. Okay, det vil jeg gerne vise. Så lad os prøve at se, om jeg kan det. Så det, jeg gerne vil vise, det er, at det her, der står her, åbenbart også er en egenvektor, hørende til egenværdien lambda. Så jeg prøver at se, hvad der sker. Jeg tager og propper vektoren ind her. Så står der alfa v1 plus beta V2. Så plumper jeg den ind i den lineære afbildning, og så lad os se, hvad der sker. Nå jo, fordi den er lineær, så gør den jo sådan her. Alfa gange F af V1 på den der, og så hopper den ind på den næste også. Det vil sige beta gange F af V2. Det var, fordi F var lineær. Og hvad kommer der ud af det her? Jamen lad os se en gang. F af V1, det var lambda V1. Og F af V2, det var lambda V2. Så her står der alfa gange lambda gange V1 plus beta gange lambda gange V2. Og så kan jeg bare smaske lambda uden for en parentes. Så står der lambda. Og så står der alfa V1 plus beta V2. Halløjsa! Hvad står der her? Her står der, at F af den der vektor er simpelthen bare lige med tallet lambda gang vektoren. Jamen det er jo præcis det samme som at sige, at den der vektor, der står herinde, den her lineær kombination, faktisk er en egenvektor, hørende til egenværdien lambda. Og det er det der. Jeps. Kan vi ikke have to forskellige egenvektorer med samme egenværdi? Jo, det har du her. Så V1 og V2 har samme egenværdi i lambda. Jeg tænker ligesom, altså på den her derovre, der parrede de alle sammen i samme retning. Men hvis vi nu havde ligesom havde en anden, ligesom hvis jeg havde en anden U2 eller sådan noget, der parrede i den anden retning. Den kunne også godt parre i den anden retning. Og dens egenværdi så tilfældigvis også var 2.
så vil det der så stadig gælde. Yes. Nå. Det kan sagtens blive. Så hvis de bare hører, hvis de bare hører til samme egenværdi, så giver det et underrum herover, fordi det er to. Hvis du så havde to forskellige egenvektorer hørende til samme egenværdi, så ville hele R2 jo så være det underrum. Kan du se det? Fordi så vil du have dem alle sammen, fordi det er så lille. Så længe man har den samme egenværdi, så vil alle de vektorer, der svarer til den egenværdi, lave et underrum. Og her for eksempel, hvis nu, at der ikke var andre egenvektorer hørende til egenværdien 2, end dem, der lå her, så egenrummet, det der hed E2, hvis jeg så skulle tegne det, egenrummet hørende til egenværdien 2, det ville simpelthen være denne her linje, der lå her. Okay. Det er jo fedt nok. Hvad kan man mere sige? Er der mere visdom? Det er der faktisk, fordi hvis man nu har to egenvektorer hørende til forskellige egenværdier, hvad kan man så sige om dem? Lad os se en gang. Og det er faktisk, ligesom det her, faktisk er en sætning, at man har det, der hedder egenrum, så er der noget om lineær uafhængighed af egenvektorer. Så lad os skrive det som en sætning. Og sætningen siger, at egenvektorer hørende til forskellige egenværdier er lineært uafhængige. Undskyld, egenvektorer hørende til forskellige egenværdier er lineært uafhængige. Så lad os prøve at bevise det. Så nu antager jeg, at jeg har to egenvektorer. Så antag, at V1 er egenvektor hørende til egenværdien lambda 1, og V2 er nu egenvektor hørende til egenværdien lambda 2, og vi antager, at de to antager, at lambda 1 og lambda 2 er forskellige. Så nu har vi altså to egenvektorer hørende til forskellige egenværdier. Okay. Så vil jeg lave det, der hedder et modstridsbevis, fordi jeg vil gerne vise, at de er lineært uafhængige, så nu antager jeg, at de er lineært afhængige. Så lad os antage, at V1 og V2 er lineært afhængige. Det er en modstridsbevis. Det går altid ud på, at man antager det modsatte, end det, man skal bevise, og så når man frem til noget plader, og altså kan det ikke være rigtigt. Så det er gang i et modstridsbevis. Okay, så nu har jeg to vektorer, som vi antager er lineært afhængige. Hvordan er det nu med to vektorer, der er lineært afhængige? Så må de være proportionale. Er I med på den alle sammen, at to vektorer, der er lineært afhængige, må være proportionale? Hvorfor det? At jeg lige laver en lille bitte
mini-note, fordi jeg har lige 10 cm tavle her. Okay, så hvis to vektorer er lineært afhængige, så betyder det jo, at I kan skrive ligningen k v1 plus k2 v2 lige med nulvektoren op. Og den der ligning, hvis v1 og v2 er lineært afhængige, så betyder det, at den her ligning har andre løsninger end der, hvor k1 og k2 begge to er 0. Er I med på, at det er definitionen? Så hvis nu for eksempel, at k1 ikke er 0, så er det her jo ensbetydende med, at v1 kan skrives som minus k2 delt med k1 gange v2, fordi så kan jeg dividere med k1. Kan I se det? Og eftersom jeg ved, at en af de to der ikke er 0, så vil jeg altid kunne gøre det her. Kan I se det? Så to vektorer, der er lineært afhængige, må være proportionale. Det er det, der står her. Den ene fremkommer ved et tal gange den anden. Okay, så det var bare en lille bemærkning til det her. Så nu fortsætter vi her på tavle 4. Så vi skriver V1 og V2 er altså proportionale. Og hvad betyder det? Det betyder bare, at vi for eksempel kan skrive som V1 som en eller anden konstant. I det her tilfælde var det den der. En eller anden konstant gange V2, ikke også? Det var helt sikkert. På den anden side, så kan jeg jo tage F på begge sider her, ikke også? Så her står der jo, at F af V1 må så være lige med F af K gange V2, ikke? Og F af V1, det var jo lambda 1 V1, fordi lambda 1 var egenværdi hørende til den der egenvektor. Herover får jeg jo K gange F af V2, og F af V2, F af V2, det var lambda 2 gange V2, så her står der K2 gange lambda gange lambda 2 gange V2. Sådan. Hov, der står ikke K2 nogen steder, det var mig, der kom til at skrive totalt forkert. Altså, K står bare der, og så F af V2, det er lambda 2 V2. Det var, sådan har vi det. Jamen, hvad står der så her? Prøv lige at kigge. V1 er lige med k gange V2. Hernede står der, når jeg har ganger med lambda 1 på den ene side, og ganger med lambda 2 på den anden side, så er det stadigvæk rigtigt. Kan det være rigtigt? Nej, fordi hvis det her også er rigtigt, så må lambda 1 være lige med lambda 2. Kan I se det? Den er lige med den, ikke også? Og så ganger jeg med 27 der og 414 herover, så er det stadigvæk lige med hinanden. Det kan sgu da ikke være rigtigt. Så her står der en modstrid. Det er en modstrid, fordi det her tvinger, det der står her, tvinger lambda 1 til at være lige med lambda 2. Ikke? Altså, den der skal være rigtig, samtidig med at den der skal være rigtig, så skal lambda 1 være lige med lambda 2, hvilket er en modstrid i forhold til, at de er forskellige. Konklusion. Egenvektorer hørende til forskellige egenværdier er lineært uafhængige. Okay. Så langt, så godt. Nu skal vi se at finde ud af, hvordan man faktisk finder egenvektorer og egenværdier. For lige her har jeg jo bare kastet en hel masse bolde op i luften og sagt, hvor er det fint, hvis vi har sådan nogen, så er der altså nogle sætninger, vi kan sige om det. Hvordan finder man dem? Altså, hvordan finder man rent praktisk egenvektorer og egenværdier for en lineær afbildning? Det vender vi lige tilbage til om 30 sekunder. Men prøv lige at se herover. Her havde jeg en lineær afbildning, der gik fra R2 ind i R2.
Lad os nu sige, at vi ved magi, som vi skal lære om et øjeblik, fandt ud af, at der var egenværdien 2, den så vi lige, der var her. Og så var der en anden egenværdi, 41. Et godt tal. Så den der lignende afbildning har egenværdierne 2 og 41. Det siger vi, vi har fundet ud af. Hvad ved vi så? Jamen så ved vi, at alle egenvektorerne hørende til egenværdien 2, det er det her egenrum, og alle egenvektorerne hørende til den anden egenværdi, nemlig 41, at de er lineært uafhængige. Så egenrummet hørende til egenværdien 41 kan ikke ligge oven i det her. Er I med på den? Det ligger for eksempel her. Hvad betyder det? Jamen det betyder, at hvis I har sådan to forskellige egenværdier, hvis I så tager en egenvektor i det ene egenrum og en egenvektor hørende i det andet egenrum, så er de to vektorer lineært uafhængige, og hvis I er i R2, og I har to lineært uafhængige vektorer, så er det en basis. Og det vil altså sige, at på denne her snedige vis har man fået fat i nogle meget specielle vektorer, som kan være en basis for R2. Og så kommer det sjove, fordi det er så det, som vi skal studere på fredag. Hvad sker der nu, hvis man regner med de vektorer som basisvektorer? Må ikke der så sker noget meget, meget specielt med vores lineære afbildning? Og det gør der, og hold kæft, hvor er I spændte, det kan jeg se på. I kan næsten ikke vente. Så det venter vi lige lidt med. Total cliffhanger. Står den her? Står den her? Nå, okay. Nu skal I se. Hvordan gør man? Hvordan gør man i praksis? Hvordan finder man egenvektorer og egenværdier? Det går vi i gang med nu. Hvordan gør man? Gør det selv kursus nummer 1 i egenværdier og egenvektorer. Nu skal I se. Det vi gør, ikke også, det er, at nu antager vi, at vores vektorrum, det er en eller anden version af R i ente. Så det er 2 eller er 3 eller et eller andet. Fordi, hvad ved vi så? Så ved vi, at vi kan finde en afbildningsmatrix. Så lad F have afbildningsmatrix. Og den plejer vi jo at kalde F. Og så lad os sige, at vi regner i standardbasen, fordi vi gider ikke alt muligt ballade nu her, så den hedder EE. Så det er afbildningsmatricen med hensyn til standardbasen. Okay. Hvordan ser så egenværdiproblemet ud? Så lad os kigge en gang. Altså vores problem, det er, find en vektor, som ikke må være nulvektoren, og et eller andet lambda, som muligvis gerne må være et komplekst tal, det kan vi ikke sige noget om. Og så vil vi gerne have, at f af V skal være lige med lambda, lambda V. Det er det, vi gerne vil løse. Hvis vi nu går over og regner i standardbasen, så ser det her problem sådan her ud. Så vores problem hedder nu, at så tager jeg vores afbildningsmatrix, den ser sådan der ud, og så tager jeg vores vektor V i standardbasen, den ser sådan der ud, den har den der koordinatsøjle, og det her så vil være lambda gange V's,
koordinater med hensyn til E-basen. Er I med på, at sådan ser det ud? Og lige nu synes jeg, at det er bøvlet at skrive de her E'er hele tiden, fordi det, vi vil komme til at skrive dem så mange gange, at det godt kan blive lidt bøvlet. Så det, jeg gør nu, for nemheds skyld, det er bare noget notation, jeg indfører. Jeg vil simpelthen bare kalde den der matrix for A, og så vil jeg droppe indekset. Vil I købe den? Så prøv at se. Nu vil jeg bare skrive matricen A gange vektoren V skal være lige med lambda gange vektoren V. Underforstået, vi laver alting i standardbasen. Så køb lige spillereglerne. Det er bare for nemhed. Så jeg er nu ude på at løse det her problem. Find et V og find et lambda. Hvordan gør jeg det? Okay, det første jeg gør, det er at sige, at jeg kunne godt tænke mig, jeg har en matrix her, jeg kunne godt tænke mig at få en matrix proppet ind herover. Og hvorfor vil jeg det? For kæft, det grimt lambda. Sådan. Ja, det ved jeg ikke, om det bliver pænere af. Sådan. Okay, det er stadigvæk et lambda. Så jeg kan bare smide en identitetsmatrix ind her. Så den ligning, der står der, er præcis det samme som, at AV skal være lige med lambda gange identitetsmatricen gange V. Fordi identitetsmatricen på V er bare V. Den gør ikke noget. Det er den, der har et taler ned i diagonalen. Læg lige mærke til, at når jeg nu ganger med lambda, så den matrix, der står foran her, det er i virkeligheden bare en diagonalmatrix, der har lambda ned i diagonalen. Kan I forestille jer det? Okay. Nu kommer så det altafgørende trick, fordi nu trækker jeg bare det her over på venstre side af lighedstegnet. Det er meget dybsindigt. Og tilbage herover står der så nulvektoren. Okay, jamen her står der matricer og vektorer. Så kan jeg jo sætte vektoren uden for en parentes, fordi matricer, tilfredsstiller de her parentesregler. Så det, der i virkeligheden står her, det er matricen A minus lambda gange matricen E, den her diagonalmatrix her, gange med vektoren V, giver nulvektoren. Er I med på den? Så her har I en matrix, som sender vektoren V over i nulvektoren. Og nu skal I tænke på, det der V, vi leder efter, det skal være en egenvektor. Så må det ikke være nulvektoren. Fordi det er jo fuldstændig oplagt, at hvis jeg putter nulvektoren ind her, så har jeg en løsning. Men det må ikke være nulvektoren. Så her har jeg altså et homogent ligningssystem, som har andre løsninger end nulvektoren. Okay. Hvad ved jeg mere? Jeg ved, at hvis rummet af det her er i ende, så går vores lineære afbildning fra R i ende ind i R i ende. Hvordan ser matricerne så ud? Jamen, de er n gang n. Kan I se det? Så matricerne, vi regner med, det skulle vi måske lige have lavet en bemærkning om hernede, det er, at matricerne er kvadratiske. Det kan vi lige lave en bemærkning om herover. Så n gange n matricer. Det er kvadratiske matricer, for ellers passer dimensionerne ikke. Okay. Jamen, for faren da. Her har jeg en kvadratisk matrix, der sender en vektor, som ikke er nulvektoren, over i nulvektoren. Så kan den ikke være regulær. Er I med på det? Fordi det at være regulær, det er jo præcis, at den eneste vektor, som går i nulvektoren, er nulvektoren.
Så matricen kan ikke være regulær. Den kan ikke have fuld rang. Hvad for en fiks lille ting er det, der afslører, om en matrix, en kvadratisk matrix, er regulær eller ej? Determinant. Det er simpelthen determinanten. Så det her kan kun lade sig gøre, når determinanten af den der er 0. Så skal determinanten af den her matrix A minus lambda E være 0. Og nu er det tallet 0. Okay. Jamen lige pludselig er der noget at regne på, og det skal vi så gøre med et eksempel om et øjeblik. Men den her determinant, okay, det her det er jo en n-gang n-matrix. Og det, der kommer ud af det, når jeg ganger den her determinant ud, det bliver et n-degrads-polynomium. Så den her determinant, a minus lambda e, det er et n-degrads-polynomium, vi kalder det p af lambda, fordi det er et polynomium i lambda, den variable lambda. I skal se det, det ser lidt mystisk ud nu, men det er et n-degrads-polynomium. Et n-degrads-polynomium. Og det kaldes, det har et navn, det kaldes det karakteristiske polynomium. Karakteristiske polynomium. For vores matrix A. Og lad os prøve en gang at gøre det. Lad os prøve en gang at gøre det. Så nu laver vi lige til finale. Nu tager vi R2. Så vi laver lige et lille eksempel. I det her eksempel, der er V så lige med R2. Og så tager jeg en matrix A, som min lille yndige assistent har fundet til mig. Hov for salen. Og så har jeg ikke mine briller med. Hvad tænker jeg? 4, 3, minus 1 og minus 2. Så lad os nu sige, at det der det er en matrix A, som svarer til en eller anden lignende afbildning. Nu vil jeg gerne finde egenværdierne. Så bestem egenværdier. Og det, som jeg også gerne vil finde, det er egenrummene. Så i første hug går jeg bare i gang med at finde egenværdier. Så egenværdier. Og det vil sige, at jeg skal finde determinanten af, og ja, hvad fanden er det, jeg skal finde determinanten af? Men prøv lige at kigge. Eller lad det stå sådan her. Den der, der står der, det er jo en diagonalmatrix, hvor der står lambdaer hele vejen ned i diagonalen. Okay? Og det der, det er vores matrix A. Hvis jeg skal trække den der fra den der, hvad sker der så? Jamen så kan I se, så bliver lambda bare trukket fra alle steder i diagonalen på den. Kan I se det? Vi kan prøve at skrive det op. Nu laver vi udregningen. Så vi tager vores A-matrix. Den hedder 4, 3, minus 2, minus 1. Det er den der. Minus lambda. Og så tager vi vores identitetsmatrix. Det ser så sådan her ud. Det er den der determinant, vi skal regne ud. Kattepis. Sådan.
Så det er det her, vi skal regne ud. Og hvad er det? Nå jo, der står et lambda der og et lambda der, og så skal jeg trække dem fra hinanden. Så det må bare være determinanten af den matrix, der hedder 4 minus lambda 3. Herop står der minus 2, og hernede står der minus 1 minus lambda. Sådan, ikke? Er I med på den? Godt. Så skal jeg tage determinanten af en 2x2 matrix. Det kan jeg godt finde ud af. Det er den gang den minus den gang den. Så det er lige med. Det er lige med 4 minus lambda gange minus 1 minus lambda. Og så er det den gang den med minus på, det er plus 6. Og så står der, at jeg skal sætte det lige med 0. Så det der skal være lige med 0. Det, der står her, er det karakteristiske polynomium. Så lad os lige regne det ud, fordi det er jo trods alt høfligt. Så hvis jeg lige ganger med 4, så står der minus 4 minus 4 lambda, så står der plus lambda, og så står der plus lambda i anden plus 6, skal være lige med 0. Er det ikke rigtigt? Jo, det ser meget rigtigt ud. Og så samler jeg det lige. Der står lambda i anden, og så står der minus 3 lambda, og så står der plus 2, ikke? Det må være rigtigt nok. Så det der skal være lige med 0. Læg mærke til det karakteristiske polynomium for den her matrix. Det er det, der står her. Det er det, der hedder P af lambda. Og nogle gange skriver man matricen A som indeks på det karakteristiske polynomium, bare for at fortælle, hvor den hører til. Så det er den ligning, man skal løse for at finde egenværdierne. Det er simpelthen en determinant, man regner ud, hvor der er en variabel, der hedder lambda. Og så løser vi bare den der ligning. Og det kan vi godt lige nå at gøre. Så lambda er lige med minus b, det må være 3, plus minus kvadratroden af den der i anden, det giver 9, minus 4 gange 1 gange 2, det giver minus 8, delt med 2a, det er 2, og det giver 9 minus 8, det er 1. Det kan vi godt finde ud af. Kvadratroden af 1, det er 1. 3 plus 1, det er 4 halve. Det er 2. 3 minus 1, det er 2 halve, det er 1. Mine damer og herrer, to egenværdier. 1 og 2. Så det kan vi lige skrive. Egenværdierne er 2 og 1. Sådan. Okay, så lad os holde en pause, fordi næste, så starter vi med at finde egenrummene.